Jamen, vi tager kartofler op ude ved Kjærgården. Vi er færdige derhjemme, så mange de lige en del endnu, så er vi lige ude og hjælpe dem færdige. Og ikke bare med en, men... Nej, ja, med begge to. Ja. Så vi kører sådan til 3 herude. Jamen, de havde 80 hektar herude, dengang vi kommer ud i går. Så der er lige en stykke vej nu. Den sidste optag kom først lidt sent i går, så... Men ja, det skal nok gå. Det er lige 5 minutter i 12, vi står her. Frosten sætter ind i morgen, og vi har været lidt heldige at få lidt hjælp udefra, for lige at få noget kapacitet ind, så vi kan blive færdige til tiden. Vi har godt 50-60 hektar tilbage, som lige skal i hus herinde, inden frosten sætter ind. Og så være så heldige, at vores kære venner op fra Stavlund, de kunne komme og hjælpe os med 2 ventre. Så vi kører med 3 ventre i dag, og dermed også en væsentlig forøgelse af kapaciteten. Nu kører vi jo, det her sidst på sæsonen, der er lidt mere græstæppe på, så det tager selvfølgelig noget kapacitet, men når det går godt på de store træk og i de effektive timer, så kører vi omkring 1 hektar i timen per maskine, så der er rimelig stor kapacitet. Altså, det har været en forholdsvis nem sæson indtil slutspurten her, hvor vi begyndte at se noget vand. Vi var jo så heldige nærmest indtil uge 43 havde vi forholdsvis tørvejr. Så det gik egentlig rigtig nemt i år langt hen ad vejen og havde gode forhold, især på det lidt tungere jord, vi har. Og vi fik det heldigvis taget nogenlunde for den rigtige ende, så vi endte her på det høje sand til sidst, hvor vi egentlig kan håndtere også, når der kommer nogle regnværsmængder. Hvor meget har I taget op med de 2, så I har? Ja, 850-900 hektar eller sådan noget cirka. Okay. Så det har da været til at overkomme. Ja. Det har det da. Det er i hvert fald godt at kalde noget hjælp ind, og der er det jo fantastisk, når der er ved at være nogle bedrifter med en stor kapacitet, og som jeg forstod det, så blev Stavlund færdig onsdag, og kom herop med den første i går, og nummer 2 stødte til senere i går aftes. Og så har vi så kørt med 3 i går aftes og i dag. Så det er jo helt fantastisk, at man kan hente så stor hjælp ind, og vi kan få gjort så meget på så kort tid, for det er jo sådan en dag som i dag. Hvis det bare glider, så er det jo mange hektar, der ryger igennem. Remme solgte jo de 7 der, så det er jo en væsentlig forøgelse af sådan nogle store maskiner i Danmark. Så vidt jeg ved, nu er der 13 eller 14, der kører. Så der bliver jo nogle stykker, man kan begynde at hente den slags hjælp fra. Men overordnet set er kartoffelavlen jo også udvikling i Danmark, så det er da klart, at man ser flere og flere bedrifter og maskinstationer, der begynder at have noget kartoffeludstyr, der virkelig kan flytte noget og tage noget. Det ser ud til, at vi når det. Jeg er meget fortrøstningsfuld lige nu.